Denne video viser maskinens funktioner, vedligehold og vasketeknik. Fyld rent vand på her. Vandet må højst være 50 grader varmt. Hæld sæbe i til sidst for at undgå det skummer. Tænd maskinen. Batteristatus vises i display. Tænd børster, sugemotor og vand. Juster vandmængden. Deaktiver håndbremsen. Sænk sugebommen. Vær opmærksom på låsetappen. Vaskebørster sænkes via fodpedalen. Vip til siden som vist. Vip håndtaget frem, og maskinen kører. Hastigheden kan med fordel sættes ned ved kantvask. Ved meget snavtede overflader kan det være en fordel at sætte gulvene i blød. Løft sugebunden. Tænd for børster og vand. Juster vandmængden. Brug rigeligt med vand. Sænk sugebommen, aktiver sugemotoren og vask som normalt. Efter et gulvvask, tag sugeslangen af. Afmonter sugebommen. Sørg for, at sugeslangen og sugebommen er rene. Efter en gulvvask tømmes maskinen for snavset vand. Kontroller altid skumfilter. Sørg for, at flyder kan bevæge sig. Rens som nødvendigt. Skyld snavsevandstanken grundigt hver gang. Tøm det resterende rene vand af her, så sæben ikke bundfælder i tanken. Det er en fordel at skylle renvandstanken jævnligt. Sørg for, at stålfilteret er rent, inden du skruer det på igen. Efter endt rengøring af maskinen, lad snavsevandstanken stå åben for at undgå dårlig lugt. Følgende viser udskiftning af sugelæber. Den bageste sugelæbe kan genbruges på alle sider. Den forreste gennemsigtige sugelæbe skal skrues af. Monter den nye gennemsigtige sugelæbe. Ved montering af den bageste sugelæbe, vær opmærksom på tapperne. Skinnen kroges på. Bum.
Justering af sugefoden. Sørg for, at sugelæber har kontakt til gulvet på hele fladen. Når du justerer, drej dig kun en kvart omgang ad gangen. Man kan montere mange forskellige rondeller og børster på maskinen. Børsterne skuer hver sin vej ind mod midten. Afmonter med et ryk med skueretningen. Ved montering af børster eller rondelholdere drejes tapper ind i gaffelgreb mod skueretningen.